Partneren, der skal afsted til julefrokost, er måske begejstret. Det kan være at den, der hjemme øh, føler sig efterladt eller jaloux, og så kan det være, at man sender afsted med sådan en om så rigtig god fest. Jeg håber virkelig, det bliver godt for dig. Og det er ikke særlig rart at tage afsted med sådan en. Vi er i november måned, og lige om lidt er det tid til julefrokoster, og derfor er det her faktisk en særudgave af kærlighedsværkstedet. I dag er der nemlig fokus på, ja, ikke bare sådan utroskab generelt, vi stikker et spadestik dybere. Det skal handle om det traditionelle og det bevidste forhold. Og til at hjælpe os igennem har vi Lisa Laurie, der er seksolog og parterapeut. Velkommen til. Tak, Danny. Hvad er forskellen på, kan man sige, det traditionelle parforhold, eller det gammeldags, vil nogen sige, og så det bevidste parforhold? Ja, så det bevidste parforhold, det handler om, at man laver en rejse sammen. Det er selvudvikling, og det er samudvikling. Vi udvikler os sammen, og det er afvikling af sådan nogle gamle programmer, som vi har fået installeret i os fra tidligere, der ikke fungerer. Altså nogle af de der strategier, man måske har lært helt som barn at få at sige, at ja. sådan er det ikke længere. Ja, eller overbevisninger, eller stressreaktioner. Øh, nu bliver det svært med kærlighed, så trækker jeg mig, eller hvad det nu end er. Så der, det her det er en udviklingsrejse sammen, hvor man tør at kigge på det hele. Og vi vil selvfølgelig også rigtig, rigtig gerne være glade i det bevidste parforhold. Vi tager bare ejerskab for det, vi selv bringer med ind i forholdet, og vi tager ejerskab for vores egne behov og længsler. Det traditionelle parforhold, det er sådan mere et parforhold, som rigtig mange mennesker har, men de ved ikke, at det kan være anderledes. Hvor jeg går ud, og jeg får mig en kæreste, og vi skal fylde hinanden op med kærlighed, og vi skal sørge for at gøre hinanden trygge. Så jeg, sørger, eller jeg har et behov for, at du sørger for, at jeg bliver tryg. Det er ikke mig, der har ansvaret for at skabe en ramme, en parforholdsramme, som vi kan bevæge os i, som gør mig tryg. Men det er dig, der skal gøre mig tryg. Så der er noget med, at man er sådan lidt yderstyret, og man ikke er klar over, at det kan være anderledes. Vi kommer med nogle eksempler. Det gør vi nemlig, fordi det er jo altså her i juleforskmånederne, at rigtig mange oplever, at der i hvert fald er ting, der kan være med til at par påvirke parforholdet. De fleste kender nok situationen, at en af parterne skal ud af døren og til juleforst, og der kan være sådan lidt tension i forbindelse med farvel. Der er to måder at gribe det an på, ikke? Jo, jo, det er helt klart. Man kan sige, der, hvordan bliver man så sendt ud af døren? Er det okay, at partneren, der skal afsted til julefrokost, måske begejstrede. Det kan være den, der er hjemme, Øh, føler sig efterladt eller jaloux, og så kan det være, at man sender afsted med sådan en så rigtig god fest, jeg håber virkelig, det bliver godt for dig. Og det er ikke særlig rart at tage afsted med sådan en. Det kan også godt være, at man, hvis man måske bliver grebet af en følelse af at føle sig forladt eller jaloux, at man tør at sige det højt. Okay, jeg kan mærke, at lige nu, der bliver jeg ramt af lidt jalousi. Øh, det har ikke noget med dig at gøre. Jeg ved, at du får en fantastisk aften. god nyd det. Jeg tager mig af mig selv. Jeg glæder mig vildt meget til, at du kommer hjem senere, og så krammer vi og putter Sammen. Og så er der jo altså også øh, det her med, at når man går til julefrokost, så er der mange, der forbereder sig på forskellige måder. Hvad nu, hvis ens bedre halvdel sørger for sådan at socialiserer sig ekstra godt og tage det dyre undertøj på? Hvordan skal man egentlig forholde sig til det? Det skal det handle om lige om et øjeblik. Her til morgen er det faktisk en særudgave af kærlighedsværkstedet, vi er i gang med. Det handler om det traditionelle og det bevidste forhold. Og grunden er, at julefrokosterne jo er lige rundt om hjørnet, og der er jo mange, der i hvert fald oplever sådan lidt tension i forbindelse med, at en af, af parlerne skal til juleforest. Eksemplet kunne være, at jeg skal sende min kone afsted, og jeg ser så sådan en genbadværelse, at hun har taget det dyre, røde, franske lingerie på. Og det har jeg svært ved at forstå, fordi altså, hun skal jo bare til julefrokost. Det er der vel ikke nogen, der skal se. Nej, lige nej. Og hvorfor skal hun gå der og være så sexet? Og hvis man spørger kvinder, så siger de jo også, at der sker bare noget. Når jeg ifører mig noget rigtig lækkert, aller, altså allerinderst, at så sender jeg også bare en mere sexet vibe ud. Øhm, og, og, der bliver jeg jo nysgerrig. Altså hvis du skal til julefrokost, og du er et parforhold, og I ikke er åbne. Hvad er årsagen til, at du virkelig gerne vil sende en sexet vibe? Er det fordi, du har brug for noget bekræftelse udefra? Bliver du ikke set? Bliver du ikke mødt og begæret og anerkendt nok derhjemme? Nogle gange så vil de sige, at jeg føler, at jeg bliver taget for givet. Så det der med at få de andres lækre, glupske øjne på mig, det gør, at jeg føler mig set og anerkendt. Men det er også den modsatte. Det er den der med, at så lige pludselig så skal han til julefrokost. Og så er der bare Tina for tvæd. Og hende her, Tina for tvæd, hun ser på ham, som hans kvinde ikke har set på ham i årvis. Og han føler sig øh, beundret og begæret, og hun sætter ham lidt op på en pedestal, og han tænker, wow. Du ser mig virkelig. Så den her julefrokost er fantastisk, og han aftaler med Tina fra Tved, at de kan da lige tage sådan en lille frokostaftale næste uge. Og lige pludselig kan det være, at det eskalerer i det bevidste parforhold. Det man gør, det er, at man går til sin partner og siger, den her julefrokost, den var fuldstændig fantastisk, og jeg mødte Tina fra Tved. Og jeg kan mærke, at den måde, hun så mig på, gjorde faktisk, at jeg fik rigtig stor interesse for hende, fordi jeg længes efter, du ser på mig på den måde. Så det der med at begynde at, at... jeg, længes efter, du beundrer mig. Jeg længes efter at blive set og anerkendt rigtig meget af dig. Så man ligesom stopper den for, at den ikke eskalerer, og man tager ejerskab for det. Men hvordan får man mod til at sige det til sin partner og sige, prøv at høre, jeg Altså, jeg, der var faktisk en, jeg synes, var ret pæn. Ja, lige nøjagtigt. Det kræver mod. Det er rigtig godt set, Danny. Og vi øver os. Det kan godt være, at man ikke lige fortæller øh, os med, at det var Tina for tved. når det er hende, din ekskæreste. Eller, ja, det er mange år siden, men jeg kan mærke, at gamle kalder over øh, Måske så starter man bare i det små, men vi øver os stille og roligt. Okay, hvor er det, du føler, at jeg tager dig for givet? Hvor kan jeg anerkende dig endnu mere? Jamen, det, jeg går og sørger for det hele derhjemme, og du ser det ikke. Det er et sted at starte, at vi begynder sådan virkelig at, at se vores kæreste, vores elskede gennem kærlighedsbriller igen. Og det er faktisk også det det skal handle om lige om et øjeblik, når vi er klar med The Golden Nugget her i kærlighedsværkstedet. Vi er i gang med kærlighedsværkstedet, det er en speciel julefrokostudgave, hvor vi jo altså snakker lidt om det her med at det kan øh, i nogle familier og i nogle parforhold være en udfordring med juleforsterne. Vi er kommet til The Golden Nugget og Lisa Laurie, seksolog og parterapeut. Altså det handler vel også om det der med at vi pludselig være i stand til at se, at der er meget mere. Jeg tror, du samlede det på et tidspunkt, men hvis man altid har set øh, fjernsyn i sort-hvid, så får man lige pludselig sådan en 4D-fjernsyn. Og det er vel forskellen på det traditionelle og det bevidste parforhold? Ja, men jeg jeg der eskalerer det mere, at sige, en 4D-oplevelse end i en biograf, hvor det lige pludselig er stolen, der bevæger sig, og du kan mærke torden, og der kommer noget, et eller andet væske ud, så det bliver sådan en sensation, der er på en helt anden og meget mere intens måde. Jeg har lige lavet sådan en uddybende podcast omkring det, som er meget grundig. man kan finde den på Spotify, hvis man leder efter Lisa Laurie, om det bevidste parforhold. Men hvor man simpelthen, der er så mange konkrete eksempler, som man kan blive meget klogere på, hvordan det kan være anderledes. Men så handler det vel ligesom med alt andet om, at det ikke er på dagen. Altså det er ikke et minut, før man skal til juleforresten, at man skal begynde på, her, på det her. Altså det er jo noget, man løbende skal arbejde med det bevidste parforhold. Og så har man overhånden, når der kommer juleforrest eller, eller lignende. Helt klart, bestemt, fordi det er noget, det er sådan en kontinuerlig proces, og det, jeg ved ikke, om vi nogensinde når i mål. Jeg er heller ikke i mål. Jeg kan også samtidig blive grebet af reaktioner, hvor jeg bare ser det. Førhen der så jeg det ikke, men det, det er mere bevidsthed, vi har omkring de her ting. Så kan, har vi også muligheden for at, at gøre noget andet og ændre det og gøre et eller andet, der tjener os meget bedre. Så det var altså The Golden Nugget og rådet i dag i udgaven af Kærlighedsværkstedet, nu her, hvor der er juleforrest rundt om hjørnet. Ha' modet til at tale med hinanden og være ærlige og fortælle, hvordan I virkelig har det. Tusind tak fordi du kom og så god jul forældre <laughs> hvis du også skal sted. <laughs> og til dig. Vi elsker hele Sydfyn. Det er de